Han er i Prag og holder fødselsdag. Nå, ja, det er rigtigt. Han har fødselsdag i dag. Ja, han også rejst derned i dag. Ja. Det er sgu også billigere end at holde den herhjemme. Og øl er en lille smule bedre. Noget bedre. Og billigere. Ja. Ja, det kommer an på, hvad det er for noget øl, man får. Okay. Men tjekkisk pilsner, det er nu ikke så ringe. Nej, det er jo det originale. Ja, det er rigtigt. I forhold til ny Carlsberg. Ja. Ja, han havde gæren med hjem i en kaffekande. Den gode Carl. Ja. Så, det er jo ikke tage lang tid at hælde sådan en vulkan ind på lageret. Nej, det er godt, Allan. Bare den ikke sprutter. Og jeg skal sgu nok styre den. Så nu kan de godt åbne startlinjen. Nå, er du klar? Jeg lige passerer 2000. Thank you.
København. Så varmer vi lige op for det. Nej, det er jo Thank you.
Men jeg har skrevet til indtil, at der kommer nogle penge fra dig. Okay, fint. Hvis du ikke har en telefonnummer, så kan du lige sige til dig, at du går og fører Nej, det ikke, hvis du ikke har det, så kan du sende det til dig. Jo, det må du meget gerne. Jeg er ikke helt sikker. Nej, du har mobben bag eller sådan noget. Hjælp. Ja, det er meget lækkert. Thank you.
ligger på vinden om på den der nøgne. Hvad var? På vinden om på den side, du er på vej om til. Er det en forkert side? Ja. Og vinden fra sydøst. Fra sydvest. Thank you.
Ja, vi har bare ved at køre på røven. Thank you.
stadig ikke en G imod mig. Ja. Okay.
bil, han flyver der. Thank you.
Bo Hesser i sin bil, han gør det der, så ofte det der, snart og sent, sent til. Ja. Nå, men nogle børn. Ja. Thank you.
sekunder. Ja. Thank you.
Ja. Thank you.
Hvad skal du bruge med det? Nej, jeg er heller ikke højt nok op. Du mudder. Du ligger højt op end mig, og jeg har da slut med. Jamen, der kommer noget højt nede midt på her, du skal have nu. Ja, det har jeg set.